Vil du gerne have det sjovt, eller vil du gerne have succes? Det spørgsmål tror jeg, man er nødt til at spørge sig selv. Fordi at det, at have succes, tror jeg er rigtig sjovt. Men at få succes er ikke nødvendigvis sjovt. Der er mange hårde ting, man skal igennem. Der er mange ofre, man skal gøre. Der er mange ting, man skal sige nej til. Der er mange ting, man ikke kan, som alle andre kan, eller ens venner kan. Man kan klippe mange ting, man er nødt til at ofre mange ting, som sagt. Tid og penge og oplevelser. Og noget af det, som jeg oplever med folk, som... Altså, jeg har mange folk, som henvender sig til mig. Både folk i min indre omgangskreds og folk, som ikke kender mig, som henvender sig gennem Facebook eller Instagram eller andre steder. Sender mig en mail. Som jeg så snakker med, om de har måske nogle mål, de vil gerne opnå noget, og de kan se, at jeg i hvert fald er på vej til at opnå nogle af de ting, jeg har sat mig for i mit liv. Og så spørger de jo ind til, hvordan jeg har gjort det, om jeg har nogle råd, og så tager jeg gerne en snak med dem. Og prøver, altså jeg er jo ikke nogen ekspert eller guru, eller jeg er jo ikke Martin Thorborg, eller altså jeg har jo ikke lavet millionerne, kan man sige. Jeg har jo ikke skabt en kæmpe virksomhed endnu. Jeg er på vej til det, og jeg ved, hvordan du kommer fra nul til noget, kan man sige. Og derfor kan jeg selvfølgelig godt komme med mit bud til dem. Og noget af det, som jeg altså ser meget, det er, at folk, de vil hellere have det sjovt, end de vil have succes. Og det er i virkeligheden den største forhindring for dem. De vil hellere hænge ud med deres venner, de vil hellere i byen og feste, de vil hellere se film og tv-serier og spille computerspil og tage på ferier, som jeg jo så er nu, for en gang skyld. Men altså, det er mere det folk, de fokuserer på. Og hvis du ikke ligesom kan udskyde de ting, hvis du ikke kan ofre de ting lige nu, for så at få dem på et senere tidspunkt i langt større grad, så tror jeg ikke på, at du kan opnå succes. Martin Thorborg har tit snakket om i sine videoer, at der er blevet lavet nogle forsøg eller undersøgelser med børn, hvor at man har givet dem en skumfidus. Så har man sagt, at hvis du kan vente, jeg kan huske, om det er 1 minut eller 10 minutter, eller meget det var, men hvis du kan vente med at spise den her skumfidus, så får du en til skumfidus. Og det vil sige, dem der kunne vente, de fik jo så to skumfiduser, hvor dem der ikke kunne vente, de fik kun den ene. Og det der så viste sig, når de fulgte de her børn senere i livet, det var, at dem der kunne vente, de fik generelt også et mere succesfuldt liv senere i livet. Og det kan jeg også bare mærke på min situation her, på min udvikling over de sidste 5 år, at jo mere jeg skubber nydelse, jo mere jeg... Der er et ordsprog, der hedder, at man skal yde, før man kan nyde. Det er virkelig det handler om. Det er, du skal skubbe den nydelse. Den kommer senere. Du får alt den nydelse og glæde og sjov og ballade på et senere tidspunkt. Men lige nu, der skal du arbejde. Der skal du fokusere på at blive bedre. Der skal du fokusere på at kunne noget. Det handler også om at være ydmyg og om at anerkende, at du får ikke succes, med mindre du virkelig er dygtig til noget. Og det er der ikke nogen, der bare naturligt er. Du er nødt til at uddanne dig, du er nødt til at gøre dig bedre, du er nødt til at lære hele tiden, du er nødt til at arbejde rigtig, rigtig hårdt. Du er nødt til at have respekt for, hvad det kræver at få succes. Du må ikke tro, at det kan alle få ved at lægge 8 timer om dagen i det, og så resten af tiden, der kan man... spise slik og se tv-serier og hænge ud med sine venner og slappe af og have det sjovt og tage i byen. Det kan man ikke. Hvis du kigger på alle de folk, der har fået stor succes i deres liv, så har de ikke gjort sådan. Så har de levet markant anderledes end deres venner. De har skubbet de her ting. Og så har de i stedet for arbejdet på sig selv og arbejdet hen imod at få succes. Og det er ikke nødvendigvis altid sjovt. Men hvis du hellere vil have det sjovt, end du vil have succes, så har du allerede tabt. Så kommer du aldrig til at få succes. Du er nødt til at droppe det behov og gemme det til senere. Så jeg kan godt vente med at få den. Jeg kan godt vente med at spise den skumfidus. Den ligger lige foran mig. Jeg kan se den hele tiden. Du bliver hele tiden konfronteret med den fucking skumfidus.
Men du er nødt til at vente med at æde den. Fordi hvis du kan vente, så får du dobbelt så mange skumfiduser som alle andre. Og det håber jeg, at jeg kan vise alle jer, der sidder derude, at om 5 år eller 10 år, hvor jeg ikke har haft det sjovt, for jeg har det sjovt til hverdag på mit arbejde, og det er en anden ting, det er, når du virkelig går op i noget, når du dedikerer dit liv til noget, så bliver det sjovt. Men det er på en anden måde selvfølgelig, end det er at gå i byen. Jeg håber, jeg kan vise jer om 5 år, eller 10 år for den. Så det kan godt være, at det tager 10 år endnu for mig at nå dertil. Det ved jeg ikke. Jeg har respekt for den proces. Og jeg ved godt, at jeg ikke ved, hvad det kræver, men jeg har tænkt mig at gøre mit fucking bedste for at komme dertil. Jeg håber, jeg kan vise jer, hvor fucking awesome et liv, jeg kommer til at have der. Og det kunne jeg ikke have fået, hvis jeg havde brugt min tid på at gå i byen i weekenderne og hygge mig og have det sjovt om aftenen, når jeg kom hjem. I stedet for så har jeg uddannet mig, jeg har læst bøger. Det har jeg også gjort her på min ferie. Selvom jeg har holdt ferie, så har jeg ligget nede ved poolen og læst den ene bog efter den anden om iværksætteri og ledelse og forretningsudvikling, for jeg kan være bedre, når jeg kommer tilbage fra ferie, end jeg var før jeg tog på ferie. Det vil sige, at den her ferie, det er ikke bare en pause, hvor mit liv står på standby og min karriere står på standby. Det er en ferie, hvor at jeg også forbedrer mig selv, hvor jeg kommer tilbage og kan bidrage med endnu mere til firmaet og min karriere og mit liv, når jeg kommer tilbage fra den her ferie. Så jeg har ikke bare fået ladt batterierne op, jeg er også blevet bedre, mens jeg har holdt ferie. Og det er det mindset, du er nødt til at have. Det mener jeg i hvert fald. Og det er der rigtig mange andre succesfulde mennesker, som fra hvad jeg kan læse mig frem til i hvert fald, er enige med mig i. Så hver gang du vælger at have det sjovt frem for at arbejde på dig selv, eller din karriere, eller det firma, du gerne vil bygge, så udskyder du det, der bliver rigtig sjovt, som er, når du har succesen et sted ude i fremtiden. Jo mere du kan skubbe det nu, jo hurtigere kommer du til at få det rigtig sjovt, i stedet for bare at have det lidt sjovt hele tiden. God sommer!